Ej, hvor det hyggeligt. I kan gå i land. Tak. Hvad sker der? Jeg joker mere, hva'? Er I klar? Hej allesammen, og velkommen tilbage til min kanal. Jeg har simpelthen lavet en fødselsdagsvlog som altid. Og jeg fylder simpelthen 25 år, hvilket er ret meget. Jeg er ved at blive en gammel dame. Men nok om det. Det er altså ikke kun min fødselsdag, men Lounge Underwear holder simpelthen også fødselsdag. Det vil sige, at den her video er sponsoreret og betalt af Lounge Underwear. Og det fejrer de ved, at de har op til 60% rabat på deres items ind på deres hjemmeside. Og jeg har modtaget en masse lækker undertøj af dem. Vi kan se her, som jeg har hængt op. Der er så mange pæne farver. Jeg har også en orange på her. Jeg har også modtaget et pyjamasæt og et andet sæt, som jeg også tænker mig at vise jer. Men inden det, så tænker jeg, at vi lige skal se noget af min fødselsvlog. Og så vender jeg tilbage senere hen i videoen, hvor jeg viser de forskellige ting. Stay tuned! Jeg bliver overrasket hvert år, føler jeg. Der skulle der gøre. Altså, fordi jeg har jo faktisk været lidt dårlig til ønskeliste. Ja, du er sindssyg. Hvor mange gange har Annie spurgt, at du stadig ikke kommet med noget? Og hvad er det herovre, der bliver lavet æg? Og mor, du har holdt fri. Det er lidt vildt. Jeg troede, at det var hjemme. Og du skulle have havregrød. Der er bare det helt store morgenmadsbord. Jeg skal også have kanel. Det skal jeg ikke. Sejle. Jeg ved ikke lige helt, hvad der sker for vejret herude. Sne er godt, det er ikke? Bedre end tordenvejr og regn. Præcis. Det er jo hyggeligt. Det er hyggeligt, det er dejligt. Så det er sådan lidt en blanding. Hov, nu håber jeg ikke, han har tisset på det her. Godmorgen. Godmorgen. Ej, Hugo. For helvede, Hugs. Det her, det må du ikke tage. Det må du ikke tage, det her. Nix. Ej, for helvede. Nej. Hold nu op. Vejrudsigten for i dag. De har lavet sne hele dagen. Den store først. Hvad fanden var det? Hvem har pakket den her ind? Nu skal du høre her, det er jeg. Det er jo ret forfærdeligt. Nej! Det er leg! Det er alt muligt. Man kan skifte plader, så du kan bare pakke det. Nej, det er så meget. God lille kanine. Ja, så lå den der. Nej! Det er det perlelamper, du ønsker dig i flere år, Josef. Nej. Det er bare nogle gange svært for mig at få sådan en kort, fordi jeg glemmer, at jeg har... Det var det, jeg sagde! Jeg fik engang for 2 år siden sit her af dig, Hjerteborg. Ting! Der er blevet lavet kanelsnegle. Hvorfor? 25. Okay, så det er det eneste kanel, jeg får i dag. Ja, ja. Dejligt. I er meget søde. Vi er ikke færdige nu! Røds hoved! Okay, så det er det eneste kanel, jeg får i dag. Ja, ja. Dejligt. I er meget søde. Lægger du dig helt til rette der med alle dine bamser? Alle dine bamser, lille brutten. Åh, oh, du er dejlig. Nu har vi spist morgenmad. Ikke godt? Jo, vi har. Og nu skal jeg i bad, fordi puha. Det skal jeg også. Er fedtet og klam. I bad og har lagt makeup og vil noget tøj på, og så skal vi bare hygge os. I dag er det Josefines bøste. Jeg er helt nøgen med dig. Ja. Så, tag lige den der t-shirt på. Jeg synes, jeg leder her. Hvorfor? Ej! Nu skal vi lige herud. Randy får trusser på, tak. Åh! Kan jeg ikke magte det her? Det er ikke særlig behageligt, jo! Kom så! Ud derind! Ud derind! Ud i sneen!
kilder, du sagde. Så nederen, mand. Det er så koldt. Skynd dig lige lidt, og så tager jeg bluserne helt med i bruseren. Skynd dig ind. Du dufter dejligt, Jus, af kanel. Ej, hvor er du lækker. Hvor er det meget kanel? Hvor drømmer den? Ej, hvor er du fin. Ej, jeg ser jo så gerne ud, at du skal ikke tage dine billeder fra den her vinkel. Det klæder dig faktisk med rødt hår, Jus. Det er så dejligt. Så er jeg tilbage. Vi kan starte med det her pinke sæt her, som er så cute. Altså, jeg elsker seriøst den her farve her. Og jeg har også nogle trusser, som jeg lige finder. Okay, så det går skide godt. Men det første sæt, jeg vil vise jer, det er det her super cute lyserøde sæt. Og det her sæt hedder altså Daisy Balcony. Der vil altså være links til alle de her forskellige sæt ned i beskrivelsesboksen. Trusserne ser sådan her ud. De er så cute med nogle forskellige blomster. Det eneste undertøj, jeg bruger, det er seriøst kun lounge. Det er sindssygt god kvalitet, og ikke nok med det, så er de også bare super cute. Der er sindssygt mange sådan cute detaljer på det her sæt. Der er en lille sløjfe, hvor der er et L, som står for lounge. Og så har den simpelthen bare sådan gul og lyserød kant. Det er simpelthen gæst. Form, og så er der sådan en lille sløjfe her bagpå. Og behoven ser sådan her ud. Der er også nogle forskellige sådan blomster detaljer på med en lille sløjfe her i midten. Og så kan man bare justere den bagpå. Og jeg er sindssygt glad for det her også til sommer med sådan her farvige behover. Især hvis man har lidt sådan en see-through top på eller et eller andet, så er det bare så pænt. Og hvis vi går videre, så har jeg det her blå sæt, og jeg henter lige trusserne. Men jeg har det her blå sæt her, som også er lidt det samme som den lyserøde. Og det her sæt hedder altså Floral Balcony. Altså jeg elsker dem. Og man kan igen justere den bagpå. Og igen G-streng form med en lille sløjfe. Der er faktisk to sløjfer bagpå. Og ja, så sidder de bare sindssygt godt og behageligt. Videre til næste sæt. Den er sådan lidt mere basic. Den er hvid, hvor der er sådan nogle her blå blomster. Og trusserne ser sådan her ud. Og igen er det sådan en G-streng form. Kan man selv bestemme, om man vil have den sådan siddende sådan her. Eller man bare vil have den samlet. Og jeg elsker bare, at der er så mange forskellige detaljer. Og ja, man kan gøre lidt, hvad man vil med dem. Og man vil have den lidt mere fancy. Og de har altså også alle mulige andre slags sets derinde. Det er kun sådan nogle blomstersæt og vilde farver. De har alt fra sådan totalt basic og stille og rolig sæt. Altså, der er så mange forskellige. Jeg synes helt sikkert, at det er værd at tjekke ud. Og så er vi lige kommet til det sæt, jeg har på indvunder, og det er orange, og det er så flot. Så jeg tænker lige at tage det af, og så kan jeg vende tilbage lige om lidt. Så har jeg simpelthen fået det orange sæt af, og det er så smukt. Det er nok et af mit yndlingssæt, jeg nogensinde har modtaget. Jeg synes, den her orange farve er noget af det smukkeste, især når man er blevet brun. Overvej til sommeren, når man har fået en flot kulør, og så med den her orange BH på. Altså, Så især hvis man har en eller anden trøje eller et eller andet, hvor man lige kan se sådan stropperne. Og den her, den hedder Neon Balcony. Den er ret sådan neon og skrigende og meget i øjenfaldende, hvilket jeg elsker. Men tæt på, som I kan se her, så er der nogle forskellige blomster på i sådan pink og gul og orange. Og trusserne ser sådan her ud, og det er igen G-streng form, og igen med sådan nogle her fine blomster på. Og så er der også sløjfer ude i siden. Men det er egentlig alle de forskellige sådan undertøjsæt, jeg har modtaget, og jeg er så glad for dem. Jeg 100% anbefaler det. Altså som sagt, det er det eneste, jeg går i. Prøv lige at overveje bare de her farver. Altså det er jo så smukt. Så har jeg modtaget det her sindssygt cute sådan pyjamasæt. Den her sindssygt flotte skjorte, hvor der er sådan et stribet detaljer i. Den er så rar at have på. Og så hører de her shorts til. Og jeg ved, man kan få dem i både lange og korte. Og jeg har simpelthen fået den korte model, men de går her til. Og så elsker jeg det her lille mærke, som der er her i midten. Og så er det de her sådan knapper ned. Så er jeg simpelthen hoppet i et nyt sæt her fra lounge. Og det er så behageligt og sidder sådan rigtig tight. Det ser sådan her ud bagfra. Og det er noget virkelig lækkert sådan blødt stof. Så er de her tights til, som også sidder super godt. De er bare simpelthen så bløde og behagelige på. Ja, det er virkelig lækkert og noget, som også er super behageligt at træne i. Også bare at sådan gå rundt og hygge med derhjemme. Prøv nu at se, hvad der sker herude. Solen skinner. Hvad siger I? Jeg forstår det ikke. Det må være min. Det er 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 min. Det er
Okay, så skal vi have tørre poter. Ja, vi skal have tørre poter. Kom med på billedet. Ja. Det er en givet lille fod. Jeg dyrker ikke række på dem. Hugs. Hugo, kom. Tak. Ej, Hugo. Kom her. Kom her med kluden. Tak. Tak. Hugo. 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 Han synes jo, det er skide sjovt, jo. Nu. Det var lidt klart, jeg håber ikke, du lige spiser en lort. Hvad? Hvor skal dit hoved hen? Thanks. Det er jo som sagt skide godt vejr, så det er stadig en lille smule koldt. Vi er jo stadig i marts måned. Her. Det er også lidt. Så er vi sgu klar. Er vi klar eller hvad? Vi er klar! Nu begynder det at regne eller hvad? Hvad sker der? For det her, det begynder at regne nu. Det har været meget skiftigt hver dag, og det kan man måske, det er ligesom Josses humør. Ja! Altså, hvis man er rigtig godt menneske, så skal det både regne og sne, og solen skal skinne. Prøv at høre, hvad er også for det? Så du er et rigtig helt menneske. Jeg er faktisk bare et fantastisk menneske. Fordi alle mennesker har ja. Alle nuts og årstider. Præcis! Vi skal have flødeboller. Ja, vi skal have flødeboller. Vi står ude foran Frelsen. Joske og flødeboller. Joske og flødeboller! Woo! Så ind med jer. Perfekt. Skål. Se mor, vi har besluttet for, at du skulle have den. Ej, den ser også god ud. Nå, det er virkelig godt lys her, kan jeg mærke. Vi skal også tage nok på. Så smager vi. Skål. Kan vi smage på? Er du god? Hvad sker der? Det havler helt vildt lige pludselig. Hold nu op. Og det er nu, jeg blev født. Yeah. Så bliver der lavet bøffer. Der er ikke noget på nu. Der er sgu ikke noget på nu. Få med dem. Kommer bøfferne her, jo. Der er blevet dækket bord. Jeg har fået en ny gave her. Det er spændende. Jeg hader, når alle øjne er på mig lige nu. Det er forfærdeligt. Nu skal der laves bøger. Er bollerne ikke på nok, så er det min tvivl. Kan I lige have lidt mere bollerne? Så er hun klar. Hvad er det du her? Bror, fortæl mig, hvorfor jeg skal have det her tøj på. Prøv med skoene, Jus. Prøv med skoene. Oh. Lad være med at tage de her sko på. Hvad skal jeg have mere kanel? Jamen, det jeg smadrer jer. Jeg magter dig. Jeg skal have mere kanel. Ej. Jeg græder. De er så nederen, de er. De her pæne tøj her. Fuck jer. Yeah. Tag pænt, Jus. Nej, jeg gider ikke tage pænt. Du skal have med. Tidkald. Skal jeg dø eller hvad? Ej, du er så flot, Jus. Jeg gider ikke. Ej, Jus, hvad siger du? Ej, jeg mener, jeg gider ikke. Føler du, du har fået nok kanel nu? Vi kommer med mere, du, Jus! Nej, ikke mere! Ej, du må ikke tage med allerede det her. Men vi tager posen, er klar? Jeg overvejer, hvor meget kanel kan ligge op i posen. Åh, fine!
Det ser super godt ud. Nej, så kom over med kosten, jeg dør. Jeg har det lidt sådan overalt, og det føler jeg. Og jeg føler, at på et tidspunkt var jeg ved at dø. Fordi jeg fik sådan kanel under masken og under sådan... Jeg fik også lidt kanel i munden. Nå, du gjorde det! Bare med at puste ud, så er det sådan... Så får man det overalt. Ej, jeg har det overalt, jeg skal i bade nu. Og ja... Så har jeg simpelthen lige været bad for anden gang, og jeg håber, jeg har fået det sådan ud af håret og sådan noget. Jeg fik det sådan i øjnene, så det svir helt vildt bare lige nu. Så jeg har slået helt ud af det næsten. Jeg ved ikke, om man kan se det her. Hvor er synd for dig. Nu har jeg lige renset mit ansigt, lige været bad. Ja. Så jeg har fundet ud af, at jeg har stadig noget kanel siddende her. Nu skal der nogle andre overraskelser derinde, som jeg ikke kan vide noget om. Hvad må der sker nu? Er I klar? Nej. Jeg joker mere, hva'? Hvad var det, mon? En lækker kage her. Jeg synes godt nok lige, det var sådan. Jeg vil starte at skrige.